hedder Anne-Katrine. Jeg er 19 år, og jeg er fra Danmark. Jeg har valgt en koreografi af Amalie Stitz, som er en contemporary dans, som kommer fra en forestilling, som hedder Karusel, som jeg faktisk lige nu optræder med rundt omkring i Danmark i forbindelse med Ollerup Dance Project. Karusel, det er en iscenesættelse og en fortolkning af Dantes epos, Den Guddommelige Komedie. Og koreografistykket, som jeg har valgt, det er det stykke, hvor Dante han ligesom kommer i helvede. Og jeg har valgt den her dans, fordi jeg synes, den var virkelig fed at lære. Det var en virkelig fed proces at være en del af. Og så havde den også nogle virkelig sådan seje, sådan lidt dyriske elementer, som ligesom skulle være med til at afspejle det her helvede. Og Amalie Stitz' bevægelsesmønster er ikke det, jeg har arbejdet mest med, fordi jeg kun har arbejdet med hende i forbindelse med Ollerup Dance Project. Men alligevel så synes jeg, det var fedt at ligesom prøve noget nyt. Og så jeg synes også, den skulle med i videoen.